I går der sluttede vores sightseeing ved Dybbøl Mølle. Og derefter der kørte vi til Nordsø Camping, som ligger få kilometer fra Hvide Sande. En skøn plads med smuk udsigt. Og Per stiller op, og jeg går på opdagelse. Nordsø Camping er anlagt midt i den barske og smukke natur ved vestkysten, og campingpladsen har sit helt eget indendørs badeland. Og man kan høre Vesterhavets brusen, da det kun er klitrækken, der adskiller campingpladsen fra Vesterhavet. Efter en dejlig overnatning på Nordsø Camping bevæger vi os videre. Campingvognen er på krogen igen, og lige her der holder vi ved Husby Klit, hvor vi var nødt til at gøre et stop og lige få dronen op i luften, så du også kan se, hvor smukt det her område er, og hvor meget skøn natur det har at byde på. Men vi bliver her ikke længe, for næste stop, det er Thyborøn. Efter en smuk køretur i det helt fantastiske danske sommervejr, så er vi langt ude vestpå. Vi er i Thyborøn, hvor fjord og hav mødes, og lige der, der ligger sneglehuset. Der er et helt unikt hus, dekoreret med tusindvis af skaller, muslinger og konkylier, skabt af en enkelt mand gennem et langt liv. Men sneglehuset er ikke vores eneste destination i dag, så det er tid til at køre videre og stik til søs. Der er to voksne. Jamen, det er i orden nu. Det var godt. Tak skal du have. Tak. Okay, jeg er 340, synes jeg, set 200 for vognen. En bil uden fører. Nå, det er 80. Den glemte jeg lige. En voksen. Okay. Du må gerne blive i vognen. Du kan også gå op og bestille en træretters menu. Men jeg tror, at de ikke engang nåede i køkkenet med sadlen før, så vi er havn på den anden side. Og Per har ret. Der serveres hverken det ene eller det andet ombord på denne sejlads. Til gengæld, så er vi, eller Per, så heldig, at han kan stå og kigge ned på taget af sin campingvogn. Og hvilken campist er ikke lykkelig, når man lige kan få lov til at se tingene oppefra? Og fra en færge til en kutter, fordi vi er nemlig taget til Torup Strand, hvor gutterne fra kutterne holder til.
Velkommen her til Torup Strand. Det lyder måske bekendt, og det er det sikkert også, for det er her gutterne på kutterne, de holder til. Og det er der mange andre, der gerne vil op og se, selvom vi er uden for højsæsonen, og det er en almindelig dødssyg vejr. Men vejret, det er jo flot. Blå himmel, flotte kutter. Og lige nu kan jeg se, prøv en gang at kigge ud mod vandet der. Der er der en ny kutter på vej ind. Vi er heldige, da vi opdager, at der er en kutter på vej ind mod land. Og det får folk til at stemle sammen, fordi nu skal der ske noget spændende. Og der står faktisk mange kutter på land, så det er utroligt, der er en til. Men den er kommet ind til land, og de har et meget snedigt system deroppe med nogle taljer og nogle stålvejer, som er fanget på en stor betonklods ude i vandet. Så de løber sådan rundt og så ind til en bulldozer inde på land. Og så får man sat et kabel, når den skinner, så sætter man et kabel fast på bulldozeren og på båden, og så bliver den trukket op på stranden. Og så er det så smart, når den skal ud igen, så har fiskerne selv ude ved betonklods, da de kom ind til land, der har de sat et kabel i bagenden på båden. Så nu den skal i havet igen, jamen så trækker man bare spillet den modsatte vej, kan man sige, og så bliver kutteren trukket i vandet. Og det er et system, de har brugt i rigtig mange år på de strande, hvor man vælger at tage bådene op, og så kan man sige, jamen, hvorfor har de ikke lige en havn? Der kan være alvorlige vejrforhold, men man kan ikke lige bygge en havn måske. Og det er gammel tradition, at så har man trukket båden op på stranden. Og det er jo en rigtig sjov ting at se. Det er jo kultur, må man sige, at det er den gamle type fiskere. Og det er jo ikke lang tid siden, at der ikke var ret mange, der fulgte med i, hvad fiskerne foretog, så man efter gutterne på kutterne, så skal jeg da love for, at der er blevet stor interesse for at se et ældgammelt håndværk. Og vi har været en rigtig stor fiskenation gennem tiderne, og det er vi måske stadig. Og så kaster vi et sidste blik på de farverige kuttere, og så skal vi lige forbi fiskebutikken. Lige have en lille, glad rødspætte. Og når vi har spist, så sætter vi kursen mod den campingplads, vi skal bo på i nat. Og vi skal bo på Tornby Strand Camping.